Hej derude! Vi har herinde i butikken et stort udvalg af wallets og etuier til diverse gennemløbsvobler eller gennemløbsplink. Så her har jeg et lille udpluk af, hvad vi blandt andet har. Det kunne være sådan noget som rolltop-mapperne her. Det er i tilfælde en Kinetic, noget neoprenmateriale, som er super fin og ikke fylder særlig meget. Den fungerer simpelthen bare sådan, at man ruller den sammen, kan proppe ned i vadejakken eller ned i tasken, fylder minimalt. Det får os igen fra forskellige fabrikanter derude. Så er der sådan noget som den her, som mere er over i sådan en pump, hvor man også kan have lidt foran og have lidt forfangst lige måske. Plads til igen en masse gennemløbsvobler. Igen, fylder minimalt til vadejakken eller taske. Og så er der den her type, hvor man simpelthen får nogle plastiklommer med lynlås look, hvor man kan hjemmefra have færdiggjort alle sine gennemløbstræk. Et godt tip det er, hvis man, når man har fisket og man er færdig med sit rig, og putter det ned i, så når man kommer hjem, så lige tager det ud, så krogen ikke ligger og ruster ned i. Og hvis man fisker med trækrog, så er det en god idé at have sådan nogle krogkarper på her, så man ikke laver huller i sin plastikdetektor. Så prøv at komme ind forbi, se hvor stor udvalg af wallets og mapper derude. Så god dag, knæbræk!